søndag, der skal vi strikke de sødeste små juletræer, som jeg har strikket af rester fra min samling. Jeg vælger at strikke mine juletræer med Magic Loop, og det gør jeg, fordi de er sådan flade i det. De er ikke strikket rundt, så jeg synes, det er svært at gøre det på strømpepinden. Og på helt almindelige lige pinde, der kan det ikke helt lade sig gøre. Og det kan godt lade sig gøre på en lille bitte rundpind. Men efterhånden, som man nærmer sig toppen, hvor der bliver færre og færre masker, så er det svært at have det på den lille rundpind. Og så skal man alligevel enten over i at skifte til strømpepinde, eller skifte til Magic Loop. Derfor så kører jeg Magic Loop fra starten af. Til det juletræ, jeg slår op til nu i perlestrik, der har jeg en rest garn her. Og hvis du sådan tænker, åh, vikler du altid op sådan, så du vikler din mor herre sammen med? Så nej, det her det er simpelthen fra en strikkeprøve, jeg har travlet op, fordi jeg gerne ville have en grøn farve, der ligesom matchede de andre juletræer bare en lille smule. Så derfor så har jeg valgt at travle en gammel strikkeprøve op, og så bare krydse fingre og håbe på, der er garn nok. Til vores bund her. Vi starter jo i bunden, og så strikker vi den her vej. Der skal vi altså starte med et åbent opslag. Og det vil jeg vise dig, hvordan at, du gør på en super, super let måde. Til det her juletræ her med snoninger, det har jeg lavet et diagram til, som du kan hente ved at følge linket under videoen. Og jeg opfordrer dig til, når du er inde og hente diagrammet, der står der nemlig også, at du kan følge mit nyhedsbrev. Det opfordrer jeg dig til at følge. Mit nyhedsbrev det er springfyldt med tips og idéer og alt muligt, ligesom videoen nu her. Og en gang imellem så har jeg også et godt tilbud til dig. Jeg fortæller altid, hvornår jeg starter mine nye kurser op osv. Jeg vil sige, at langt de fleste de er rigtig glade for at følge mit nyhedsbrev. Så nu starter vi lige. Jeg skal som sagt slå 40 plus 40 masker op. Altså 80 masker i alt. Det er det, vi starter med. Og jeg holder garnet ligesom til et almindeligt krydsopslag, men jeg har ikke lavet nogen løkke på min pinde. Det jeg gør først, det er, at jeg ligesom bare lige lægger garnet som sådan en løkke omkring øverste pind, og så kører jeg skiftevis over den ene og over den anden. Det var 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Sådan der. Jeg tager mit strikkegarn op. Og jeg har lavet en magic loop her, fordi jeg har så lidt garn herover, så sikrer jeg mig altså lige, at det ikke løber nogen steder, ved lige at holde rigtig godt på det. Og jeg skal jo strikke perlestrik, har jeg besluttet på det her stykke juletræ her. Så jeg strikker skiftevis ret og vrang. Ret og vrang. Sådan her. Så jeg strikker bare ret og vrang. Og nu får du ikke alle maskerne her, ligesom du fik alle maskerne til opslaget. Det får du altså ikke her. Her viser jeg bare lige et par masker mere. Og så viser jeg, hvordan jeg vender min magic loop. Og så strikker jeg et par omgange bagefter, så viser jeg, hvordan jeg begynder at tage ind i mønster til det her juletræ her. Så nu strikker jeg altså bare hele vejen hen til sidste maske her. Og så vender jeg lige tilbage til videoen, så nu ser, hvordan jeg vender. Nu er jeg nået til den sidste maske, og den sidste maske her, den strikker jeg bare vrang. Vender arbejdet. Trækker i min magic loop her. Og I kan se, den er sådan lige til øllet. Det er ikke den største magic loop, jeg har ude siden. Men det er okay. Så starter jeg jo bare forfra her på den næste pind over min magic loop her. Eller omgang rundt med at strikke ret. Hvis du nu strikker rundt på rundpinden, så er det nu, du skal markere sidesømmen her. Altså enten ved at sætte en markør, så du har en omgangsmarkør, hvor omgangen starter, og så en markør her i sidesømmen efter de 40 masker. Og hvis du strikker på strømpepinden, så kan det være, at du har 40 masker på én pind, og så 20 masker på en anden pind, og 20 masker på en tredje pind. Det kan også være, at du har 4 pind, du strikker rundt på, og så strikker du simpelthen, 20, 20, 20. Det passer ikke. 10, 10, 10. 20, 20, 20, for det er 80, hvis man bare kunne regne.
Nå, jeg fortsætter her med at strikke rundt. Hvis du er lidt i tvivl om det der med Magic Loop, så skal jeg nok linke til en Magic Loop video her under kanalen, hvis du tænker, eller her under den her video her, så hvis du følger linket under videoen. Og det er jo også der, du finder diagrammet her til, hvad hedder det, til vores juletræ med snoninger. Der har jeg strikket med en tråd garn, en almindelig tråd uldgarn, og så en tråd silkemohair. Og jeg lægger også diagrammet til den her med trekanterne her, hvor jeg har strikket striber og trekanter. Herover i den her med striber her, det er jo bare den glat strikket version af den, jeg laver med perlestrik her. Der har jeg viklet magiske nøgler. Og magiske nøgler, og så har jeg strikket tre omgange af hver farve. Og magiske nøgler, det er jo altså bare sådan nogle små nøgler her, jeg vikler af rester i tilfældige længder. De er selvfølgelig ikke for lange og heller ikke for korte. Og det behøver ikke nødvendigvis at være det samme garn. Man kan enten vælge at slå knuder, eller knuderne hænge på vrangsiden, eller man kan splice garnet sammen. Og under videoen, der har jeg også linket til en video med magiske nøgler. I kan se her, jeg har jo splicet mit garn. Så der kommer farveskift sådan lidt sporadisk forskellige steder, hvor garnet ligesom får en tråd, der, eller et stykke her, hvor den har begge farver i sig. Herover ved den her, der har jeg jo altså også splicet. Og det betyder, at man nogle gange lige ved omgangen start, vi kunne se, der er en lille smule farveskift her. Og det er der også på den der, men man lægger ikke sådan super meget mærke til det, når de bare står der og pynter juletræerne. Nu strikker jeg lige, 5 omgange, og så skal jeg i gang med mine indtagninger. Så har jeg fået strikket mine 5 omgange, og er klar til at skal til at strikke indtagninger. Og jeg kan rigtig godt lide at placere en markør på den side, der ligesom er omgangens start, for når man strikker Magic Loop, så kan man ikke rigtig have markøren op på pinden, så jeg sætter den her i strikketøjet sådan ved omgangens start, og så flytter jeg den med jævne mellemrum. Så skal jeg lige sikre mig, at jeg får sat den ordentligt fast. Sådan der. Jeg har sådan en lille fin, lidt julet en her fra norske Bed of Roses, som der laver de mest fantastiske bohemer-style maskemarkører. Og man køber sådan et helt sæt af dem. De er enormt lækre. Jeg kan lige sætte et billede ind af, hvordan de ser ud, og jeg linker også til hendes side herunder, og det er ikke et reklamelink. Det er bare et link til noget, jeg rigtig godt kan lide. Og hvis man godt kan lide at støtte små håndværkere. Jeg skal skynde mig at sige, at jeg har en mærkemaske her i begyndelsen af pinden. Det har jeg både på den ene side og på den anden side. Og den maske i begyndelsen af pinden, ikke slutningen af pinden, kun begyndelsen af pinden her, den strikker jeg altså ret. Og det har jeg gjort her på mit perlestrik. Det har jeg gjort på den her med trekanterne, altså min jacquard, og det har jeg gjort på striberne. Men det har jeg ikke gjort på mit juletræ. På juletræet, der har jeg lavet både første og sidste maske, hver mærkemaske, for så at kan have mine indtagninger på hver side af den. Det er egentlig taget den eneste forskel, der lige er, og det er jeg for, at midtersnoningen her, den kunne være centralt placeret, fordi at det er et mønster, der går op i et lige maskeantal. Og når jeg så har en mærkemaske bare i den ene side, så bliver det jo forskudt en lille smule. Så derfor. Så nu vil jeg vise her, hvordan jeg starter min omgang med indtagninger. Nu skal I få lov at få en hel omgang her. Så jeg har altså min mærkemaske, og så har jeg min første indtagning. Og den her maske herover, den skal jeg strikke ret, for det er en vrangmaske. Og det betyder så, at jeg gerne vil have, at det her det skal være en vrangindtagning. Og en vrangindtagning til venstre, der strikker man altså 2 drejede vrang sammen. Og det kan være lidt svært at komme ind i dem, fordi man skal ind herom bagi. Her bagfra, der skal man ind den her vej her. Prøv at se, hvordan jeg får pinden ind nu her. Lettere akavet ind i begge masker, og det er jeg slet ikke endnu. For det kan være svært, når man lige skal vise det. Og det er heller ikke den fedeste, indtagning at lave. Og så strikker jeg dem rang sammen. Og når jeg strikker den rangmaske her, 2 rang sammen, så strammer jeg altså lige lidt op, fordi det hele bliver lidt løst. Og så kan jeg strikke mit perlestrik, indtil jeg har 2 masker tilbage på pinden. Så nu er det bare perlestrik, gardagum, der er ud af. Man kan selvfølgelig også beslutte sig for, at alle ens indtagninger, de bare er lavet i glat. Det bestemmer man helt selv, fordi
det er jo dit strikketøj, det er dit juletræ. Jeg laver den sådan, så den passer i mønster, så det vil sige så, at jeg skiftevis skal bruge både ret og vrang indtagninger, der peger til højre og til venstre. Og hvis du er lidt i tvivl om det der med indtagninger og udtagninger, der peger til højre og til venstre, så linker jeg også lige til nogle videoer, jeg har herunder med indtagninger til højre og venstre, hvis du nu gerne vil lave en anden type indtagninger. Så har jeg flere af dem. Og også hvis du er i tvivl om, og lige at kunne huske det og sådan noget. Så. Hvis man er i tvivl om, at kan huske, så kan jeg godt lige lave sådan et stykke papir for mig selv, hvor jeg lige tegner en skrå streg til den ene side, altså den, der peger til venstre, så skriver jeg lige her forkortelserne for, hvordan min indtagning er, og det samme til den anden side herover. Og forkortelserne, altså to ret sammen, to vrang sammen, og herover så kan det være en SSK eller LS drejet ret sammen, og det kan være en SSP, SS eller LS vrang, og hvad man nu kalder dem, til den anden side, der så ligesom peger til venstre. Så, ja. Til højre er jo nemt nok at huske, for der er bare to ret sammen, to vrang sammen. Det til den anden side, til venstre, der er det straks værre. Der er mange flere muligheder at tage og vælge imellem. Sådan der, nu er jeg ved at være der. Og jeg sørger lige for hernede, at min magic loop, den ikke forsvinder, så jeg giver den et lille hiv. Så. Hvis du tænker, åh, de der blå wire der, hvor er de fra? Så det er simpelthen, fordi jeg strikker på Haya-pinden i dag. Og det staves H-I-Y-A, H-I-Y-A. Sådan der. Og dem har jeg købt sidst, jeg var i Sverige at undervise. Godt, så det her, det var altså en ret, jeg strikkede, så nu skal jeg altså have en vrang igen. Så herover der var det bare to vrang sammen, så det er bare helt almindelig vrang sammen. Sådan der. Så vender jeg. Så får du den der drejet vrang igen. Jeg har min mærkemaske her, som jeg bare strikker ret hele tiden. Og så har jeg min to vrang, drejet vrang sammen. Og jeg kunne også lave en SSP, det vil altså sige, så jeg tager en maske ret løs af, en maske vrang løs af, fører dem tilbage på venstre pind, og så strikker jeg dem drejet vrang sammen. Men det vil jeg ikke gøre, når det ligesom er en vrangmaske, der skal pege ud af. Det vil jeg gøre, hvis jeg skulle strikke vrang sammen på vrangsiden, og det ligesom var glatsiden, der skulle vende ud af. Så vil jeg bruge den, fordi den bliver pænere på retsiden. Men her, fordi det jo er en vrangmaske, der skal vende ud af, så er det jo faktisk lige meget. Og der er også nogen, der endda vil sige, at det er fuldstændig lige meget, når man strikker vrang sammen, om man gør det ene eller det andet. Men der er vi så forskellige, der kan jeg bare godt lide at strikke vrang sammen. Sådan der. Når du har startet bunden, og hvis du strikker perlestrik, som jeg gør, eller snoningerne, så vil du også opdage, at hernede i bunden, der er lige der, hvor der vi har omgangens start, her, der ser det hele lidt mærkeligt ud. Og hvorfor gør det det? Hvorfor er det, det ser lidt mærkeligt ud? Det vil jeg lige fortælle dig her bagefter, når jeg har lavet min sidste indtagning herover. De små juletræ her, dem kan du selv designe i et hav af forskellige mønstre, og de kan strikkes i alt muligt garn. Her der er jeg jo strikket i Peruvian Highland Wool på pin 5. Og i dag med det her, der har jeg lige en tråd mohair med, det har jeg ikke ved dem alle sammen. Og jeg er ikke gået op eller ned i pin, fordi jeg har taget en tråd mohair med. Det må jeg indrømme. Jeg strikker på den samme pin. Fordi det er nogenlunde det samme garn, og jeg synes ikke, at den giver så meget ekstra tykkelse til, og jeg vil gerne have, at de er lidt faste alligevel. Så, hvad hedder det? Du kan også sagtens strikke dem i tynd garn på tyndere pinde, så du strikker bare i garn og pinde, der ligesom passer sammen. Og så skal de jo fyldes bagefter. Jeg fylder med almindelig sådan noget uldfyld, men du kan også bare tage bamsefyld eller slagt den gamle pude, du har. Hvis du har en gammel pude, og så tage fyldet fra den. Det kan jeg huske, dengang jeg var håndarbejdslærer på den forrige skole, hvor jeg arbejdede på, der købte vi altid, når der var tilbud i Jysk, så købte vi puder og dyner og alt muligt, og så slagtede vi dem for fyld, når det var, vi skulle fylde bamser med børnene. Fordi det var rigtig billigt. Og så var det to vrang sammen herover. Sådan der. Godt. Så strikker jeg en hel omgang nu her. En hel omgang uden noget som helst. Altså en omgang, hvor jeg hverken tager ind eller ud. Jeg strikker bare, som mønstret det viser. Og så er der nogen, der godt kan blive i tvivl om, som mønstret det viser. Hvad menes der egentlig taget med det? Så skal jeg lige have gang i min magic loop her. Der viser jeg lige her. Jeg viser fem masker.
Jeg kan se her, min retmaske her, den skal jo være ret, fordi den skal være ret hele tiden. Men hvad så? Herover der har jeg jo perlestrik, der er i gang. Så over min vrangmaske strikker jeg ret, og over min retmaske, der strikker jeg vrang. Og på nogle omgange med de her indtagninger her, så vil man være ude for, at man har to retmasker ved siden af hinanden. Og så strikker man bare vrang, vrang, fordi man skal ligesom opretholde perlestriksmønstret hele vejen rundt. Nu vil jeg lige tegne og fortælle, hvorfor det er, at der sker den der forskydning i bunden. Når der sker den her forskydelse her, når du har lavet et opslag, hvor du kan strikke begge veje på, så er det jo fordi, at maskerne, når du strikker den ene vej, ligger lige så fint, men når du så begynder at strikke den anden vej, så ligger maskerne ligesom mellem maskerne. Det er det samme, som hvis du har travlet en bluse op og klippet ribben af, og så skal strikke ribben den anden vej, fordi du skal forlænge. Så vil du opdage, at dine masker de ikke går direkte i forlængelse af hinanden. Det er helt almindeligt, og lige her, i det her tilfælde her, så er der ikke noget, man kan gøre ved det. Man kan kigge på sit strik, og så kan man gøre sådan her, for det er jo det, den skal bøjes. Og så kan man kigge, kan jeg leve med det, når den står på bordet sådan her? Eller hvis det nu var ryggen på en trøje, kan jeg så leve med, at det ser sådan her ud, når det er blevet, når det er blevet blokket? Kan jeg så leve med den her lille overgang, der er her? Og jeg vil sige, i noget garn, super tydeligt at se. I andet garn, knap så tydeligt at se. Det er simpelthen en beslutning, man må tage. Mens man strikker. Så det var bare lige for at sige, at det er altså helt almindeligt. Det er ikke dig, der har strikket en fejl. Det er simpelthen sådan maskernes natur, de er. Og her ved snoningerne her, der kan du se det lige her. Prøv at se. Den bliver så tydelig lige her, hvor ret og vrang mødes, at det er, at den her maske herovre, den har ligesom lidt mere, end den her, den har. Så hvor der er strikket en snoning, der ligger man jo ikke rigtig mærke til det, fordi der bliver det alligevel trukket ind. Så hvis jeg strikkede de her glat moduler ovenpå, eller ikke moduler, glat stykker ovenpå omvendt glat, så vil det blive at se, at det er lige her, at vi begynder at strikke den ene vej og den anden vej. Prøv at se her. Kan I se den her maske her? Den mangler ligesom sit ben, der skulle fortsætte op her, for at det ligesom hang sammen. Kan I se her? Den har lige et ben mere her. Og herover i den anden side, så er det jo så den her maske herover der har benet. Så det er sådan helt almindeligt, når man strikker den ene og den anden vej ud fra et opslag. Det er sådan, det er. Det er opslagets natur. Sådan her. Inden vi strikker videre, så tænkte jeg lige, at I vil lave sådan en lille hurtig, man lige kan tage et skærmbillede af, eller selv sådan skrive af. Når jeg skal have lavet mine indtagninger, så i begyndelsen af pinden, på hver anden omgang, så er det jo LLS eller SSK, som I nok kender, eller drejet ret sammen. Og så næste gang, jeg skal tage ind, så er det to drejet vrang sammen, eller SS vrang, eller hvad det nu kunne være. Ikke? Og over i den anden side, slutningen af pinden, der er det to ret sammen, eller to vrang sammen. Så det er altså en af de to hele tiden. Så husk på det. Nu vil jeg lige vise, hvordan jeg strikker to ret sammen, og LLS, eller omvendt LLS, den der også hedder SSK. Den vil jeg vise herovre. Sådan der. Så jeg har altså min SSK-maske her, fordi den her, den skal være vrang. Og når den her, den skal være vrang, så skal den her være drejet ret sammen, eller SSK, den også hedder LLS, eller overtræksindtagning, en af de der. Men jeg strikker altså LLS. Så jeg stikker ind i den her, som om jeg strikker den ret, vender om, stikker ind i den anden, som om jeg bare vil ind i den drejet, og så strikker jeg igennem begge lag, sådan der. Og så strikker jeg perlestrik, til der er to masker tilbage på pinden. Og de sidste to masker på pinden, dem strikker jeg helt almindeligt ret sammen. Det skal jeg også nok lige vise, men nu strikker jeg lige alle de her masker. Så er jeg nået til de sidste to masker. Og jeg kan jo se, at det skal være ret sammen, fordi jeg er sluttet med en vrang. Så skal det næste jo være ret, så ergo må det være ret sammen. Og så vender jeg lige arbejdet, og så viser jeg lige den der LLS igen. Og det er jo altså den, der også hedder SSK. Men det er den forbedrede, så den hedder enten Improved SSK på engelsk, hvis du skal ind og YouTube den, eller Forbedret LLS. Og jeg linker også til den, der er Forbedret LLS her under min video, hvor jeg har en lidt mere langsom videovejledning med den. Sådan der. Sjup.
godt. Og så fortsætter jeg bare videre i perlestrik, og så bliver jeg ved med at tage ind. Og når jeg har taget ind, til jeg har sådan nogenlunde heroppe på mit strikketøj, så skal jeg også lige komme fyld i. Så det viser jeg også, hvordan jeg gør. Nu er noget dertil, hvor jeg skal have fyldt lidt fyld i. Og det er jo ikke meningen, det skal være sådan en super tyk en. Den skal ikke fyldes helt vildt. Jeg bruger sådan lidt på slum af det her, og jeg vil sige, at jeg prøver mig lidt frem. Det, der er vigtigt, med, hvis du bruger uld, det er, at du ligesom får reddet ulden lidt op, altså sådan noget uldfyld. Det er indtaget vigtigt, uanset hvilken type fyld du bruger, fordi det gør nemlig, at der kommer lidt mere volumen i den, der kommer lidt luft i den. Sådan her. Så får jeg reddet godt op. Og jeg har sådan 8 masker på hver pind, altså 16 masker i alt. Så får jeg fyldt ned i her. Så får jeg det lige hjulpet godt ud i hjørnerne her, fordi det er det, der er svært, når det er den første er blevet lukket. Det er ligesom at få det ud i hjørnerne. Og så prøver jeg lige at mærke nu, føles det som nok? Nej, det gør det ikke helt. Det føles lidt flat endnu. Altså lidt for flat, sådan lidt slatten. Det skal det ikke. Det skal ikke være slatten, men det skal heller ikke være sådan tykt, for det er ikke sådan et juletræ, der skal være tykt. Sådan der. Så tror jeg, det er rigtig godt. Sådan. Og så strikker jeg bare videre nu her, indtil jeg har 4 masker tilbage på omgangen. Og når du har det, så vender du tilbage til videoen. Sådan her. Så er der 4 masker tilbage, og så skal vi jo lige have taget ind nu her. Men nu kan vi jo ikke blive ved med at tage ind, fordi vi også har vores kantmaske. Så derfor så strikker jeg en, altså min kantmaske, og så laver jeg en indtagning her. Jeg kan se, at den her maske her, den skal strikkes vrang, fordi den er ret mask. Ergo, så må den her skulle laves som en ret indtagning. Sådan der. Og så den her over, den skulle være vrang. Sådan. Det samme det gør jeg på den anden side. Og så har jeg lige strikket en omgang. Det letteste at gøre nu, det er altså lige at bryde garnet, sådan så du bare har en kort ende. For det du gør nu, det er, at du skal lave en centreret indtagning, hvor du strikker 3 masker sammen. Så jeg løfter 2 masker retløs af sammen, strikker en, trækker over og trækker igennem. Så er de 3 masker lukket. Så vender jeg om. Sådan der. Skal have maskerne op på pinden. Fordi hvis man skal trække igennem på næste omgang, så har man bare de der 2 masker, der hænger. Det er noget vage og rod på de her Magic Loop-pinde. Så det her, det har jeg fundet ud af, efter at have strikket et par træer, at det er det nemmeste. Altså 2 retløse af sammen. 1 ret. Træk over. Sådan der, og træk igennem. Og så skal enden bare hæftes. Og det er altså ret let, vil jeg lige vise dig. Jeg tråder en nål. Og så stikker jeg. Jeg skal sørge for, at jeg ikke lige kommer til at stikke tilbage igennem tråden, jeg lige er kommet ud af. Så derfor så sørger jeg for, at jeg ikke kommer igennem denne her maske, for så kan jeg risikere, at det travler op. Men jeg syr ned her. Og fordi det her det er jo bare sådan en pyntegenstand, så syr jeg bare ned inde i puden. Sådan der. Og så trækker jeg ellers igennem her. Sådan der. Godt. Og så trækker jeg bare lige op her. Det kan godt være, at man har sin ende så lang her, at man ikke kan trække den tilbage ind i puden. Skal jeg lige have min markør af. Sådan der. Fordi det er perlestrik, og perlestrik det er bredt og smalt, så har den her perlestrikket juletræspude her, den har altså brug for både at blive vasket og blokket. Og jeg vasker den jo bare helt almindelig i vaskemaskinen på uldprogram. Og når jeg har gjort det, så lader jeg dem ligge og tørre liggende flasken. Så jeg vasker dem lige, og så viser jeg lige, hvordan jeg blokker de her puder her. Når puderne er kommet ud af vaskemaskinen, så ryster jeg dem lige en gang, og så lader jeg dem ellers ligge og tørre liggende fladt på et håndklæde. Og så går jeg og trækker dem lidt i form under tørringsprocessen, og det gør jeg altså flere gange i løbet af tørringsprocessen. For hede og trukket godt i dem. Der er ingen tvivl om, at Lenes og min nye teknikbog, Strik, en grundbog for både nørder og noviser, det er årets julegave-hit. Bogen er allerede trykt i andet oplag på dansk, så den var udsolgt på under en måned. Og på norsk, der er vi også rigtig godt på vej. Bogen den er både udkommet på dansk og på norsk, og den har et hav af teknikker og tips og tricks, som alle strikkere bare har
brug for at eje.